drejer det rundt en gang og bakker ned. Kommer jeg ned, der var fisk der nu? Ja. Det er koldt. Okay, det er mest koldt. Er det da? Så tager vi lige dine hænder. Den wire, stålwire, du kan se der, ikke? Så tager vi fat med begge hænder. Og så kommer du med fødderne op mod mig. Bare lige i vand. Bare lige i vand. Skal jeg ikke lade dem vandet? Nej, nej. Bare lige i vand. Så tager du fat i de der. Og så drejer rundt en gang. Så, og så put fødderne op til mig. Godt. Fint. Nu at du får lov til at svømme rundt i overfløjen. Men jeg ved, at du ikke kan synge, så du tager dig regulatoren i munden, og så svømmer du rundt i dit eget tempo. Du øver dig i et trækværk under vand. Den er her, men du kan ikke synge.